Jamen i dag, der skal jeg og tre andre fra holdet ud og besøge en fodboldskole i min hjemstavnsklub, IF 92. Det er noget, som vi i Esbjerg ikke er for fornemme til overhovedet. Og jeg er sikker på, at børnene glæder sig til det, lige så vel som vi også glæder os til det. Det er altid fedt at give tilbage til de klubber, der er med til at danne vores akademi og vores klub generelt. Så det bliver en fed oplevelse i dag, det er jeg sikker på. Jamen, det er jo herligt, at der kommer nogle, hvad kan man sige, forbilleder, især for de børn, der er herude, ikke? At der kommer nogle forbilleder fra en stor klub som Esbjerg eller IFB, og ja, komme ud og vise flaget, og børnene kan få lov at se drengene an og stille nogle spørgsmål, så det er herligt. Det er sådan set en almindelig DBU-fodboldskole, der er flyttet ud i et udsat boligområde. Egentlig er jeg uddannet socialrådgiver, og jeg nyder at være med til det her projekt her. Det er mit 6. år i år, og ja, jeg håber, jeg kan give noget til de børn, der er her. Men personligt får jeg også en masse med hjem. Det er nogle dejlige mennesker alle sammen, både kollegaer og børn. Så det er derfor, jeg kommer år efter år.